som mand og kone, husbond og hustru, Mr. og Mrs. Men for mig vil det altid være Anhaj og Nina. Og så siger Nina, jeg har haft den mest vidunderlige nat i hele mit liv. Jeg har mødt den her fyr, og han hedder Ange, og jeg ved jo godt, hvem Ange er, fordi Ange er Jys bedste ven. Og så siger hun, jeg har bare så forelsket ham, og han er så dejlig, og vi har kysset. Og jeg har skrevet i min dagbog, jeg har den godt nok ikke med, men jeg har skrevet, at jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvorfor de lå et kys, for det var da godt nok ulækkert. Og så sagde jeg til Nina, er du sikker på, at Ange blev sur? Og selvfølgelig gjorde Ange ikke det, fordi han vidste, at Ange var den perfekte mand for Nina. You've been on my mind. I grow fonder every day. Myself in time. Just thinking of your face. God only knows why it's taken me so long to let my doubts go. Oh, you're the only one that I wanted. I don't know why I'm scared, 'cause I've been here before, with every feeling, every word. I've imagined it all.